Goddag igen. Ja. Hvis ikke jeg allerede vidste det, så er jeg en møffer, og man kan vel også sige, at jeg er ham der, der uploader en gang hver 1000 år. Det har jeg i hvert fald vist mange gange, at Erik uploader sig altid. Og som I forhåbentlig kan høre, så er jeg tilbage. Og hvis ikke I hører det, så kan jeg ikke se, hvorfor I vil se den her video. I hvert fald den eneste anden grund til, at jeg kan se, at I vil se den der video. Der var mange seere i den sætning. Det ville være på grund af gameplayet, men det er egentlig ikke så ekstremt godt. Der er så mange andre channels, der er bedre end det, til gameplays end mine. Jeg tror, ja. Og jeg ved heller ikke, hvorfor jeg siger det, hvis ikke I kan høre mig. Ja. Men jeg er tilbage. Ja. Det stadie jeg vil vist komme over nu. Jeg tror godt, I har forstået det. Hvis ikke, så kan I bare spole tilbage og høre det igen. Yeah. Ja. Men dengang regner jeg faktisk med at blive, for jeg har rent faktisk nogle idéer til videoer i forhold til sidste gang, hvor jeg kom tilbage og stort set ikke havde nogen idéer til videoer. Det var derfor, at jeg ikke fik uploadet så mange videoer. Det var fordi, jeg stort set ikke havde nogen idéer. Ja. Men den her gang har jeg nogle idéer, og dem har jeg tænkt mig at afsløre de fleste dage. For mange af dem har jeg brug for jeres hjælp til. Ja. Okay. Den første idé, det er som en det er Dungeon Defenders, som er et spil, jeg virkelig har haft det sjovt med her for tiden. Virkelig haft det sjovt. Hvis ikke I kender det, så bare søg på det. Der er så mange videoer med det. Men der regner jeg med måske at lave nogle live commentaries, og det ville være fedt, hvis nogle af jer subscribers kunne spille med mig. Men det er selvfølgelig kun, hvis I har det, eller har lyst til at købe det, eller sådan et eller andet. Men ja, og så hvis ikke der kommer nogen subscribers og spiller med mig, så spiller jeg nok bare med tilfældige personer. Ja, det er sikkert det, der ender med så. Hvis ikke I siger, at I vil spille med mig, eller sådan et eller andet. Og hvis I spiller med mig, så skal I add mig på Skype, og surprise, surprise, det er en møffer. Ja. Og så til næste idé. Det er så en Road to Commander. Spillet. Hvad for et spil det er på, det er så det, jeg har brug for hjælp til. I skal sige, hvad for net I helst vil af Call of Duty-spillene selvfølgelig. For jeg gider ikke et eller andet Battlefield, noget hvor det vil tage 336 år om at komme i Commander og ting. Ja. Men ja, I får så kun de muligheder af de Call of Duty-spil, som jeg rent faktisk kan lide at spille, for jeg gider ikke at spille et eller andet Call of Duty-spil, og så halvdelen af tiden bare rage og rage quit. Det gider jeg ikke. Det gider jeg virkelig ikke. Så der er tre. Og de tre, det er så det er Call of Duty 4, Modern Warfare. Så er der Call of Duty Black Ops 1, eller bare Black Ops. Og så er der Black Ops 2. Altså det er sådan set de eneste tre Call of Duty spil jeg kan spille lige nu uden at blive pisse sur på spillet. Og end med at måske ved et uheld i gåsøjne og ødelægge disken. Det har jeg så ikke gjort endnu. Gud skal jeg takke og lov for det. Men ja. Og så også, så ville det være fedt, hvis jeg kunne spille med jer i den serie. Så, og igen, så bare add mig på Skype, hvis I vil det. Igen, en møffer og sådan noget. Og ja, så da, ja, jeg skriver nok bare sådan tre kommentarer, hvor at den ene, det bliver så, den kommer så til Black Ops 2, den ene kommer til Black Ops 1, og den tredje kommer sikkert til at hedde Call of Duty 4, og så er den, der får flest likes, den ender så med at spille. Ja. Oh yeah. Og så en tredje serie,
jeg er kommet i tanke om. Jeg er ikke lige... Jeg er mere lyst til, at det bliver en overraskelse. Så, men jeg har brug for jeres hjælp til... det, der skal være i baggrunden. Det skal helst være Call of Duty gameplay. Og så skal det helst være en streak på sådan et minuts tid. Med et ikke fuldautomatisk våben. Det skal ikke være fuldautomatisk. Ja. Og det skal I også bare adde mig på Skype. Hvis I har gameplayet, så bare send det til mig. Ja. Og... så regner jeg også med, at Hunger Games serien, eller Minecraft Survival Games serien, ender med at blive ført videre, eller hvad man nu end vælger at kalde det. Jeg regner i hvert fald med at fortsætte den. Det bliver nok bare ikke særlig hyppigt, at de kommer ud. Det er nok sådan, måske en gang hver anden uge, jeg ved det ikke. Men der kan I også, det er mest fordi jeg mangler nogen at spille det med. Ja, jeg ved godt, at jeg lyder ekstremt klog. Men jeg har faktisk venner. Jeg har 3 venner. Yeah. Jubi. Ja, der kan I også bare adde mig på Skype og skrive, hvis I har lyst til det. Det er så ikke altid, at jeg måske skriver tilbage med det samme. Ja. Men det var sådan set mest det. Ja, lige et kort resume. Jeg er tilbage. Starter nogle nye serier. Og I må have det godt. Sig nej til gamle mennesker. Han får sig god dag. Og hej hej.